kommer du simpelthen til at elske. Det er abstrakt, og det er dejligt befriende at lave, og alle kan finde ud af det. Der er de skønneste materialer i pakken. Kvalitets akvarelmaling fra Van Gogh. Og der er simpelthen et lys med et hemmeligt budskab i, og en fantastisk pose te, nål og tråd, og alle mulige andre dejlige materialer. Der er vejledning, skabeloner, og selvfølgelig en video, du kan sætte på pause, så du kan lave det i dit helt eget tempo. Artboxen er en fantastisk gaveidé til dig selv eller en, du holder af.